Niels, hvis jeg siger Andreas Marksø som sæsonens spiller 2020-2021, altså helt urimeligt. Ja. Nej, det er det overhovedet ikke. Han har jo været vores anfører, han har været min anfører for et meget succesfuldt hold. Marksø har præsteret en fantastisk sæson og gået foran, som man siger, både på og uden for banen. Så nej, jeg synes da bestemt, at det lyder som et helt rimeligt valg. Jeres anfører, Andreas Marksø, hvordan kunne du mærke, altså hvad mærkede du ligesom, da han kom ind i truppen? Hvad kom han ind med? Der bliver rykket sammen i bussen, og det har han været hovedparten til. Altså han møder ind på næsten alle fridage. Han træner næsten dobbelt så meget som alle andre her i truppen, og det er ligesom det, som, og han er ikke bleg for at tage folk ind under vingerne. Hvis du har lyst til at træne med ham, så træner du med ham, og det er ikke noget problem. Og det er ligesom det, han har, hvad man kan sige, han har bidraget med. Han har virkelig samlet truppen, men generelt også bare truppen og staben, altså hele holdet omkring, har han samlet og virkelig gjort nogle unge spillere professionelle tidligt i hvert fald. Hvad er det, han har bidraget med uden for banen? At han stiller krav, at han ved hans adfærd og hans måde at være på, kan man sige, indgyder noget respekt, sætter en retning og sætter en standard for, hvordan vi skal agere, når vi er topprofessionelle spillere på Brøndby Superliga-hold, så de andre spillere har kunne kigge på ham i alle facetter af det, han gør. Og så synes jeg egentlig samtidig også, at han er god til sådan at være inkluderende. Jeg synes, han har været god til også at tage sig af de unge spillere og tale med dem, og han er egentlig god til sådan at være lidt over det hele. Så på alle måder uden for banen har han betydet meget for den gruppe af spillere, vi har. Vi har jo sunget en sang om, og den synes jeg er rimelig god og rimelig relevant, at noget af det, der har gjort, at vi præsterede så godt, det var vores kollektiv. Og det har han været en stor del af at skabe. Og hvis jeg siger, at han er sæsonens bedste spiller i mesterskabssæsonen, kan du så følge de stemmer, der er blevet givet der? Helt sikkert. Altså, han har været en kæmpe del af det, og det har han også vist på banen. Det er ikke kun, som jeg siger, i omklædningsrummet eller noget som helst. Det er også udadtil, at han har taget ansvaret. Når der har været dårlige kampe, så har han været den, der tog ansvaret. Når der har været gode kampe, har han rost os andre og ligesom aldrig nogensinde bare taget alting på sine skuldre. Han har hele tiden været en kæmpe rollemodel for alle, og så har han også bare vist en kæmpe personlighed ude på banen, altså en kæmpe villighed og en fighter, altså det er han, og så er der bare kvalitet i det, han laver, altså så det er ikke, det kunne ikke være andre. Er han sjov? Altså har han humor? Har han god humor? Ja, han har faktisk også en rigtig fin humor, og han er faktisk ret god til at, jeg ved ikke, om jeg skal sige pjatte eller tage gas på de unge spillere. Jeg tror, at det går ud over Anes nogle gange, og det har vi mordet os meget over. Nogle vil måske sige, at humoren er lidt plat, men den er udmærket. Han er med til at skabe en god stemning. Det er ikke bare sådan en eller anden spiller, der sådan render rundt og er fuldstændig stoneface og bum, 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 bum. Altså, der er også et smil på læben og lidt sjov i huset indimellem, og jeg tror også, at han er også bannerfører for, at der indimellem bliver sat lidt sjove plakater op nede ved spillernes omklædnings lille plads der, hvor et eller andet med, de ligner en eller anden. Der er i hvert fald sat noget op over for Brugs, der viser, at han ligner en eller anden, som jeg ikke ved, hvad er, men et eller andet reality-show-program, tror jeg. Så det tror jeg faktisk også, at han er manden bag. Hvorfor sidder vi her i dag? Hvad er det, den her lokation betyder for dig og Andreas? Jamen for Andreas og mig, der betyder den det, at det var her, vi startede. Godt nok under lidt andre forudsætninger i forhold til legeting og boldbaner, men det var her, vi startede, da han var 5 år. Da han blev grebet af en kammerat nede i børnehaven, der spillede i Brøndby, som tog os med herud. Og så var det her, vi trænede dengang, de første 3-4 år, han spillede. Det var her på den her skole. Og hvordan var han dengang, Andreas? Jamen, han var jo en lille knægt, der bare elskede at spille fodbold. Led under, at hans far hurtigt blev træner, så han var først ankommet og sidst hjem. Men han elskede at være her. Han elskede de drenge, han spillede, har spillet med dengang og har hygget sig med at være her. Det er der ingen tvivl om. Hvordan oplevede du hans tilgang til træning og alle de her ting?
Men Andreas, han har altid elsket at træne. Vi havde mål hjemme i haven. Han kunne stå og sparke på. Vi nøjes ikke med at have et boldnet med én bold. Vi havde 10 bolde, sådan at han kunne sparke. Og så hentede jeg boldene, og han holdt pause. Det er egentlig der, hvor det har ligget. Da det blev ældre, og han blev ældre, så var det jo vægtmaskiner og vægtstænger og hvad man ellers køber. Vi har købt sådan, at han altid har kunnet få det optimale på hjemmefronten i hvert fald. Hvordan har du oplevet Andreas' rejse fra ung spiller her til den professionel fodboldspiller, som han er i dag? Det var også noget, han allerede fik ros for i Nordsjælland, kan jeg huske. De sagde, at han var helt exceptionelt professionel. Jamen Andreas, han har jo altid været dedikeret til træningen. Det er altid en kæmpe skuffelse. Det er det jo også som forældre, at skulle samle sin søn op, når han har fået at vide, at han ikke får lov at spille flere kampe på Brøndbys første hold på det tidspunkt på junior. Men at andre trænere i andre klubber havde lagt mærke til, at han ikke spillede på førsteholdet i Brøndby, gjorde jo, at ret hurtigt så stod de jo klar. Allerede dagen efter havde jeg en aftale i Nordsjælland, og jeg tror 2 dage efter, så spillede han for FC Nordsjælland dengang. Så det er jo klart det der, at dedikationen til fodbold, og, som har gjort, at folk har lagt mærke til ham, og at han jo bare, som jeg da har hørt nogle af Superliga-spillerne også siger, jo, når han kommer ind, så er der bare en aura. Det er ikke en aura, jeg ser som far, andet end han er meget større, men han har bare noget, når han kommer ind. Og det er svært at sige, men han har jo taget de ting, der har været, har kæmpet for at nå dertil, hvor han er i dag. Og alle ved jo, at det behøver ikke at være nogen dans på roser for at nå dertil, men jeg synes, hans indstilling, jeg ved jo, hvordan han lever, hvad han spiser. Han går hjem fra folks, for nogle af tidligere fodboldspillers bryllupper, fordi han skulle hjem og være klar til dagen efter. Så super dedikeret ung mand. Hvor stort har det været for ham at blive Danmarksmester? Stort. Og meget stort at være ham, der fik lov at løfte pokalen og være anføreren. Det er noget, han aldrig kommer til at glemme. Og jeg tror også, det ligger helt tilbage igen her, jo, fordi det er her, han har sin opvækst. Det er her, han har brændt. Det har alle 5-6-7-årige drenge har jo brændt for, uanset hvad hold de har spillet på, for at få lov til at gå på stadion. Bare løb ind på stadion som spiller. Det er alle børns drøm, uanset hvad for en hold du holder med. Så jo, at være ham, der fik den mulighed efterfølgende, det var, er kæmpe, kæmpe stort. Og meget specielt, fordi at han startede herovre for rigtig mange år siden. Ikke?